Han vokser op under Trangekår i Esbjerg, og så sidder han som 27-årig på Madison Avenue i New York på et af de største reklamebureauer. Altså, det er jo fuldstændig vanvittigt. Han endte faktisk med at være den, der repræsenterer Danmark udadtil og også indadtil. Hvis man har set serien Mad Men, så er han jo, altså han er jo, hvor det gælder om at være, når man er reklamemand der i slutningen af 50'erne. Han har kunnet brande Danmark og København på en meget ligefrem og meget let forståelig og meget spiselig måde, hvor hele den danske bølge af Danish design har fået et afsæt i hans streg. Den er på en gang sådan lidt nostalgisk, og så alligevel er den enormt moderne, enormt kontemporær, enormt op i tiden. Altså han blev en slags sjæl i vores samfund, i hvert fald i vores kreative samfund.